Klar, SIS, auch vor allen Dingen vor alle. Der Toranggang tilbage. Og det bliver sat op i formation. Nok 2 runden til fahren. Så er det tilmelding til medhjælperløbet. Inden klokken 16. Der bliver efter dagens løb arrangeret et medhjælperløb. Og der skal tilmeldes inden klokken 16 nede i kiosken. Mit medarbejderrennen ved tumeldungen bis zum 16 Uhr in der Kiosk. Thank you.